Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Claus Lyksted. Hvis du nogensinde har tænkt over, hvordan du kan få mest muligt ud af din iPhone eller din iPad, så er du landet på det helt rigtige sted. Gennem årene har jeg samlet en stor viden om Apple-produkter. Det er alt lige fra iPhones til iPads, MacBook Air, Apple Watches og AirPods. Disse enheder er en central del af min hverdag, og jeg nyder virkelig at udnytte deres fulde potentiale. På denne kanal har jeg valgt at koncentrere mig om iPhones og iPads, fordi jeg ved, hvor vigtigt de kan være, både for seniorer og nybegyndere, som praktiske og brugervenlige redskaber. Jeg har skabt denne kanal med et klart formål. Jeg vil dele af mine erfaringer og hjælpe dig med at blive lige så begejstret for dine Apple-produkter, som jeg er for mine. På denne kanal finder du enkle forklaringer på, hvordan du bruger forskellige funktioner, som kan forbedre din dagligdag. Jeg holder det enkelt, de komplicerede detaljer overlader jeg til andre. Så er du klar til at lære nogle nye, nyttige og brugervenlige tips og tricks? Hvis ja, så tryk på abonnementsknappen under skærmen. Du er også velkommen til at give min video et like. Tak fordi du så med. Jeg ser frem til at guide dig igennem din Apple-rejse, og jeg håber, at vi snart ses igen. Hej!